er det desværre sidste dag, hvor vi skal være med, så vi skal pille vores hoveder ned fra creditkarten. Og det er faktisk pænt sjovt. Ja. Men Magnus, han kunne desværre ikke være med i dag, fordi han er syg, så god bedring, Magnus. Ja. Så kommer der nye samsammer næste uge. Dem håber vi også. Dem håber vi også får det godt. Ja. Og så vil jeg også sige tak til Rolf. Ja, fordi han er herovre. Fordi han har hjulpet os rigtig meget. Ja. Han er der. Han har passet på os hele ugen. Det har været rigtig hyggeligt. Altså, ja. Så, farvel. Ha' det godt. Hej.